Nu skal jeg til at have samlet mit hættetag. Og så skal jeg jo have fundet en underlag til at lodde på. Jeg skal have et lille stykke zink, som jeg har som prøveplade. Jeg skal selvfølgelig have noget brænder og loddekolbe, tin, salmiak. Vi skal have noget syre, og lad nu være med at fylde hele syreskåret op. Der skal kun en chat til. En våd klud, og den skal være rigtig våd, og en tør klud. Her har jeg så lagt stykkerne op, og jeg tjekker lige med min loddekolbe. Lige renser den med noget salmiak, man kan jo også give den med stålbørsten. Og jeg har puttet syre på loddepladen og lægger loddekolben ned for at tjekke, om den har den rigtige temperatur. Tindet skal jo flyde, uden at den brænder hul i zinken. Nu starter jeg med den ende, der hedder nummer 1. Og jeg tjekker jo selvfølgelig, at der står nummer 1 både i midterdelen og på selve enden. Og så holder jeg den lige med fingeren. Og så giver jeg den lige et par streger. For lige der skal den være, så passer den. Så giver jeg syre. Og det er bare en dråbe, det skal have. Jeg tjekker igen loddekolben, at den ikke er for varm. Og så tager jeg bare og henter en lille smule tin, så jeg lige med hjørnet af loddekolben giver et lille fint hæfte. Så vipper jeg den lige en gang, for jeg skal hele tiden have underlag, når jeg lodder, også når jeg hæfter. Jeg bruger lige tindet til at holde trekanten på plads, for hvis jeg bruger fingrene, så brænder jeg dem, for de bliver alt for varmt. Nu tjekker jeg, om det passer. Så skal jeg have hæftet den ude i hjørnet. Nu giver jeg syre, så jeg er klar til at lodde også. Igen, hver gang I henter loddekolben, kontroller om den er for varm. Jeg henter lidt tin, trykker hjørnet sammen og giver det et lille hæfte i hjørnet. Vender pladen, så den ligger ned med underlag, henter lidt tin igen, trykker hjørnet sammen og hæfter den indvendigt i hjørnet. Nu er den hæftet i hjørnerne og inde ved midten, og nu tjekker jeg, om alt passer sammen. Så går jeg til den anden side, gør det samme, lægger den op, kan eventuelt mærke den af, eller holde den på plads. Jeg tager lidt tin og giver et hæfte inde i spidsen først, på den ene side. Tjekker lige, om det passer. Det ser ikke helt tosset ud. Så lægger jeg den ned på den anden side. Tager lidt tin og giver den et hæfte. Bruger tindet til at lige holde trekanten nede. Jeg skal jo også lige have hæftet den ude i hjørnerne. Og når jeg starter med at lodde den, så starter jeg på midten. For hvis jeg starter ude, hvor mine hæfter er, springer de jo op, og så er der jo ikke meget fidus i det. Jeg har selvfølgelig, inden jeg gik i gang med at lodde her, kontrolleret, at alle mål var i orden, og at de to plader, der skulle loddes sammen, ligger helt tæt op ad hinanden. Her der ligger jeg ligesom loddekolben ned, så siden af loddekolben rører ved pladen. Det er jo ikke så vigtigt her, om lodningen bliver smal eller bred, fordi vi netop arbejder på indersiden. Men det er vigtigt, at varmen ligger lige nøjagtigt over de to plader, så tindet trækker ind imellem pladerne. Det er jo det, der gør lodningen stærk.
Hele tiden kontrollerer jeg, om min loddekolbe er for varm. Igen, når jeg lodder, starter jeg på midten, lægger loddekolben ned. Jeg lodder ikke med den spidse del eller den lille flade spidse del af loddekolben. Jeg lodder med siden af loddekolben. Og stille og roligt trækker jeg loddekolben henad uden at trykke. Når det har den rigtige temperatur, suger tindet ind imellem de to plader, og så laver det faktisk sig selv. Mens det er varmt, er det en god idé at fjerne syren. Jeg bruger den våde klud, og jeg fjerner også syren på forsiden. Hvis man ikke gør det med det samme, så bliver zinken meget hurtigt sort, og så ser det ikke så godt ud. Her har jeg taget et nærbillede, så du kan se præcis hvordan jeg gør, når jeg hæfter hjørnet, og når jeg lodder det. Syre på. Sørg for at bladene ligger helt tæt sammen. Start på midten. Læg loddekolben ned. Og træk den stille og roligt henad, så tindet smelter og løber ind imellem bladene. Vend hele tiden emnet, sådan så du står rigtigt for det. Så du kan se hvad der sker, og sådan så loddekolben ligger rigtigt. Man kan ikke lodde hurtigt. Man skal have den rigtige temperatur og bruge den tid der skal til, så tindet smelter ordentligt og løber ind imellem pladerne. Igen fjerner jeg syren, mens det er varmt. Pas nu på, at tindet ikke er flydende, mens I putter den våde klud på. Fordi så chokkøler I lodningen, og det bliver det altså ikke særlig godt af. Den skal lige nå at størkne og blive sådan lidt hvid i overfladen, før I tørrer den af. Husk også at fjerne syren på forsiden. Det er jo det, der bliver synligt. Nu mangler vi så at få hjørnerne loddet. Og der åbnede jeg jo med ridsespidsen de her hjørner på midterstykket. Så nu tager jeg lige og lukker dem helt sammen med min falsetang. Og så står jeg og holder hættetaget, så hjørnet vender nedad, giver lidt syre og har lidt tind klar. Tager lidt tind på loddekolben og lægger ind i hjørnet, og læg nu loddekolben ned af den midterste del, sådan så der hvor de 5 mm loddetillæg er, det er der den får varmen. Lad loddekolben stå dernede et stykke tid. Så gør den sådan så tindet trækker ud imellem det 5 mm loddetillæg på endestykket og midterstykket. Her ser du tæt på hvad der sker. Syre på. Her har jeg noget tind inden fra den anden lodning, jeg lige henter med spidsen af loddekolben. Og se hvordan tindet det trækker igennem og varmer hele pladestykket op. Og mens det er varmt, fjerner jeg jo selvfølgelig syren. Både på indersiden og på
ydersiden.